og Arming Simulator igen. Og jeg dog i sidste episode, at vi skulle slå græs i den her episode. Det bliver først i næste episode, hvor vi slår græs. Så tænk mig at gøre nu, så tidligere om morgenen og slå græs. Det gør vi da. Og hvis vi starter, så skal jeg bare lige i gang. Hvordan er det, jeg tænder den? Jeg skal den her til. Så. Hvad er den? Bare ned. Tænd. Skal jeg gøre mere? Jeg skal også tænde op sammen. Jeg tror ikke, men jeg skal gøre mere, så... prøve. Får jeg slået det? Men det prøver jeg. What? What? Hvorfor... gider den ikke slå dig? Slår den det? Nej, den kører der bare over. What? Okay, det her er det. Ja, det er det. Det er det. Er det noget med traktoren at gøre? Hvad med nu? Det hjælper jo ikke. Nu kører den bare derovre og kører. Prøv lige at vente. Så kan jeg lige bare prøve at se, om der findes en lille græsopsamler. Jeg kan købe den der. Ja, så kan jeg bare det. Så slår jeg det bare. Og det er fordi det her, det er allerede er slut. Tror jeg bare. Ja. Så. Så. Det var ikke meget, jeg skulle slå. Prøv lige at vente. Jeg fik opsamlet græs. Ja, jeg opsamler sådan her. Nå, så duer det. Så gør jeg det bare sådan. Ja, yeah, og sådan, mand. Start den anden og se om det duer nu. Ned med den. Og fremad i. Ja. Duer. Vi samler lidt op. Ja. Ah. Så duer det. Jeg skal bare tage hernede af, tror jeg. Nå, jeg har ikke adgang her. Nu så tror jeg, jeg er færdig med at slå græs. Det var ikke meget. Men jo, der er jo stadig en mark, vi skal slå. Vi skal bare lige hente den anden græsmaskine, eller hvad man kan
skal. What? Tjen. Så det bip. Hvad? Nå. Hvad? Kartofler? Hvordan kan jeg høste dem op, når de er her? Det er græs. Nej. Græs. Så vi henter den. Den der. Så. Og hvad skal jeg den hjem? Hold op, der er meget ukrudt på den mark. Hold op. Alt bærer der helst ikke af mig. Så kører du hurtigere, mand. Og langsom. Kom nu, mand. Bullade Max og suser afsted. Så, vent. Oh my god, jeg glemte, hvordan vi kan komme hjem. Så tager vi bare den her vej. Hurtigere. Og vent. Oh my god. Så glemmer jeg, at vi skal op. Det er på den vej, der er lige. Hov. Det var der ikke nogen, der så det der. Oh my god, jeg skal ud og være op der. Og kører vi op der nu? Så. Ja, eller bare, at vi skal afsted. Op og få at køre det blinklys stadig. Ja. Vi skal bare slå et græsben, og så den vej. Godt. Ja, vi skal også slå det her græs. Først. Og jeg ejer begge. Og så slår jeg da bare den her først. Nå, lad os folde den her ud. Uden at ramme noget. Så? Nej. Åh, så. Så er den i gang. Vi skal lige forbi træerne. Det må vi heller ikke om. Kom dog forbi, mand. Så? Kører vi. Skal jeg være hestet? Eller, nej, det er bare at slå. Hvis nu er en skaldet mand, og man lige skal gøre ham skaldet, så er det bare sådan her, man gør det. Så er det bare den der.
Peter, kom nu. Lort af 3. Kom nu. Så. Endelig, mand. Det var bare sværest at tage. Oh my god. Første runde. Så forsigtig uden at ramme træerne. Det går altid galt, når jeg gør det. Så. Skal jeg bare have slået resten. Så. Nu går det også meget nemmere. Nu skal jeg bare lige have slået resten. Ja. Så slår jeg resten. Så mangler jeg bare lige det sidste. Og endelig. Så skal jeg bare over på den anden og slå over den. Ja, der er sket ikke noget i. Håber jeg i hvert fald. Skal jeg ind på den anden? Det kan være, der... Det ser da ret myret ud i. Jeg kommer også til at sidde fast. For jeg godt nok ikke lige, jeg kommer til at gøre. Så. Eller, jo, sådan. Hold op, de langsomt til at tage ned. Så. Skal jeg bare slået det her også. Det her, det er i hvert fald et godt køb. Jeg tænker, jeg skal lave det til silageballer herovre. Sådan, vi kan få noget... mad til køerne, hvis jeg skal have køer på et tidspunkt. Og det tænker jeg... Skål lige i kommentaren, om vi skal have køer. Det vil jeg gerne lige vide, om I vil have, at jeg skal have. Så... Men hvis vi ikke skal køre, så laver jeg jo bare handballerne til... Hvad kan jeg lave dem til? Så sælger jeg dem. Eller gemmer på det. Jeg kom i kommentarerne, hvad jeg vil skal gøre til med handballerne. Det her, det er godt nok lidt irriterende om. Med at den sidder fast. Det er det der, ikke engang et træ, det er bare et busk. Hvordan kan den overhovedet sidde fast? What? God. Så. Så. Så skal jeg bare slå resten. We'll be right back.
træskærper. Jeg har lukket lågerne og også fundet en plads, jeg kan sætte den her på. Jeg tror også, jeg skal købe noget til at gå rent med, for det er det der, lige går nok grønt. Hvad med under her? Hold nu op, mand. Det er også helt vildt. Hold da op, mand. Hvordan kan det blive så grønt? Fordi jeg slår kun de der to marker, så bliver det så grønt. Hold nu op, mand. Jeg skal til at gøre meget rent, hvis det kommer skidt så hurtigt på. Så skal jeg bare lige have fundet en plads til den her. Lige den der bil, der holder i vejen. Skal jeg lige have fundet en plads til også. Så skal jeg nok gå over til mit hus. Jeg skal nok holde i en garage. Så skal den holde der. Ja, jeg tænker, den holder der. Så finder jeg nok lidt mere, fordi den kan nok ikke engang komme derinde. Nu holder jeg lige traileren derinde. Frem. Så skal vi bare. Så. Så at vi holder bilen over ved det der andet sted der. Tænkte jeg, at det kunne være et godt sted. Så er det der, jeg skulle ind. Så. Så. Så skal jeg bare lige have den anden. Skal jeg så ikke have ind her? Nu skal jeg ind derovre. Hvor langt kan den holde? Er der plads her? Nej, det er jo bare græs der på den, og den kan nok godt holde, så den holder der. Eller, det skal den i hvert fald. Så. Så vi kan gå den der. Den hopper godt nok lige lidt. Så. Sådan da. Og nu er jeg fanget herinde. Sådan. Er det her, hvor mine køer skal, hvis jeg skal have dem? Ja, ja. Okay, og i øvrigt mælke dem. Der er noget derinde. Der er i hvert fald to. Ja, ja, det er det herinde. Man malker dem. Så jeg kan komme derinde. Nå, det kan jeg ikke.
At vi finder ud af problemet med det her. Jo, jeg har da stadigvæk nogle af tingene til havetraktoren. Venter jeg med. Ja. Ja, det kan være, at der er nogle marker, der skal høste. Skriv ned i kommentaren, hvad vi skal i næste skud. Skriv også lige, om vi skal køre, og hvad vi skal gøre, når vi skal lave paller. Ja, paller. Der har jeg ikke andet at sige end husk at like og subscribe, og husk at trykke på klokken. Så får du besked, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så har jeg ikke andet at sige, så vi ses!